Hej, mit navn er Lars Erik Nielsen. Som mangeårig Le Mans-kører ved jeg, hvor vigtigt det er at køre på det rigtige brændstof. Det giver maksimal energi. Det har jeg her. Carlsberg Sport har sørget for, at der kan blive en plads til dig også ved siden af mig. Kom og få dit livs køretur. Jeg lover dig, det er noget, du ikke lige glemmer. Vi ses. Gå ind på Carlsberg Sport på Facebook og se, hvordan du kan få Carlsberg Sport som sponsor. Carlsberg Sport, proud sponsor of you.